Så jeg betalte de der to DJI-kamera til færdigt. Det tager 200 for det. Og så har jeg 100 kroner for 100 kroner ikke du betalt, så jeg har 300 kroner mere. Så jeg kan se godt stå til februar. Til om et år har jeg måske 1500 mere måned. Men lad os lige se, hvad der sker. Men jeg kan så ikke købe noget allerede her til sommer ved at have 10.000 på min kassekredit. Men jeg kan så ikke købe noget. Ikke noget gummibåd eller soppaddleboard eller sådan noget mærkeligt noget. Det må blive næste sommer 2022. Yes. Fik vi min sand spist igen. Jeg tror lige den er rundet, rundet en halv time, der er ikke nok for noget ved. Skål. Lad os slukke lyset. Man kan ikke slukke den her, den skal man bare hive ud her. Lad os komme ud herfra, hvis jeg kan. Oh. Vi er over. Vi er 34 minutter. Vi er en del 3. Okay, skål. Jeg plejer lige at drikke mit væske færdigt, så jeg ikke vælter her. Yes. Klokken er 10.06. Så. Jeg tror, jeg glemte at putte Mongo Madskole online. Lad os gøre det nu lige for at fjerne det her. Jeg gider ikke, men jeg vil lige slå mave der. Og nu tør jeg bordet lidt af her. Og skrue ned for varmen, og så lige lufte ud. Yes. Og det var, jeg har fået varme lidt nu. Nu har jeg jo spist. Så vil jeg lufte ud, der er tæppevis om 40 minutter, men jeg kan ikke lufte ud 40 minutter. Men lad os skrue ned der. Skrue ned her. Så skal lige pusse næse her. Jeg er sådan set færdig her.
skal jeg bare have luft ud her. Klokken 5:06, lad os bare skrue ned for de der patienter der. Men lad os lige være i 10 minutter, det er meget nok, der er lige for det sidste lys med. Monko Madskolen. Den er offentlig nu, det kunne jeg have gjort for en halv time siden. Jeg vil lige skrue varmen ned der. Så vil jeg lige åbne her. Yes, men lad os lige vente de der 20 minutter med at lukke for patienterne. Nej, når jeg lukker, så er det jo for hele natten. Så lad os da bare lige få det sidste lys med. Så men du har da i hvert fald været lyst fra fucking 8 så til over 6 om aftenen. Jeg tror, der bliver sådan rigtig mørkt at have noget syv. Lad os lave tre mapper til videoen her. Min aftensmad. Video 5982. Den har godt nok været på 5900 i landet mega lang tid. Og det er jo fordi jeg laver de der dronevideoer, laver jeg jo i over 50 dele, 60 dele. Så det har været hele måned på 5.900 i landet. Den er ikke op på 6.000 nu. Det kommer vi heller ikke før mange dage. Dennis. Yes. Video nummer 5.982. Min aftensmad. Dennis Mokbang. Del 1, 2, 3. Ej, der bliver koldt i nat, det bliver jo frost. Der er koldt, iskoldt om natten, og nu ligger jo frost i græsset. Så skal faktisk, nu er det tre mapper der. Jeg skal faktisk have tæppet, jeg skal ikke have tæppet af, men jeg skal ned under mine nye sokker af her. Faktisk på vej i seng nu. Tæppervisen 18:30 der. Nej, der er så koldt nu allerede, at vi skal ned under dynen og med tæt på, mens jeg lufter ud her. Så tjek min mobil. Nej, der står 2 grader udenfor. Den bruger ikke særlig meget strøm i mobilen, det er rigtig lækkert. Det er ikke sådan noget, jeg skal til at lade den op. Der kan godt holde sådan 2 dage. Jeg er som så set færdig for i dag. Skal jeg så se bare, det ved jeg ikke, skal vaske lidt op, det er klokken 8. Nej, ved du hvad, vi nærmer os en del. Det kan vi da godt nå at vaske den tallerken op der. Vi nærmer os en del 4, det skal vi altså ikke. Men der kommer ikke mere end 3 minutter at vaske den op her, tallerken her. Lad os få det væk, så det ikke fylder og står her og fylder flere dage her.
Men så i morgen torsdag, vil jeg tage den der torsdag aften, vil jeg tage den med distapølse ud af fryseren. Og så skal jeg kartofler fredag, til fredag lørdag. Og så skærer vi den der distapølse ud til 3 dage på 500 gram. Så skal jeg nu 3 dage, 3 dele. Jeg prøver at strække det hele, fordi jeg bliver lavet med penge indtil jeg er rest helt året. Så lad os bare få strukket det der kød der. Det er fint nok at få varme mad hver anden 3 dage. Nej, jeg kan lave dem sidste pølse 3 dage, og så 2 dele med torsdag og fredag med kartofler og brunsov. Og så søndag lige den sidste der til noget ris og ketchup. Yes. Jeg må bare lige få det her væk fra min vask her. Så det selvfølgelig kan ikke komme til at blande saftevand og alt muligt. Den her der har kun været vand i der. Lad os bare få vasket den også op, så den står og fylder. Brug den der pande, skal vi bruge i overmorgen. Så er en sidste pølse, og så vask den op her, men jeg tror ikke, vi har mere tid. Lidt har vist 15 minutter og 20 sekunder, eller sådan. Så det er jo 46 minutter, er vi på en del 4. Det skal vi ikke. Vi er på 43 minutter. Vi skal ikke gå en del 4 der. Lad os tørre det op her. Det kan vi også godt gøre på 2 minutter. Sådan her. Så er vi klar til på fredag. Så falder det hele ned på gulvet heldigvis. Ikke over mine tær der. Nej, så er der klar her til i overmorgen. Så skal vi skrælle kartofler 2 dage. Steger med distepølse til 3 dage, og så mandag der, så bliver den 5. så er jeg halvdelen gennem marts måned. Og i næste uge på mandag, er halvdelen gennem marts. Men der er jo onsdag i dag, der er faktisk 21 dage til min førtidspension kommer, så der er jo mega lang tid. Så der er 21 dage. Så er der rigtig lang tid til. På mandag er jeg halvdelen gennem marts, og så slutningen af næste uge. Næste weekend, så begynder jeg at nærme os min YouTube-kanal. Den 25. der. Yes. Men dem skal min mor stort set have. Men jeg fik ordnet min skatteangivelse til det der Google AdSense. Som YouTuber er man pligt til at give skatteoplysninger til det amerikanske skat. Hvis man ikke gør det, så tager det 24%. Det her så nok betyder, at jeg ikke har fået udbetalt YouTube-penge fra maj eller juni måned, yes. Det er blevet godkendt. Jeg har fået en e-mail af Google og AdSense og mine skatteoplysninger godkendt. Nu har vi ikke mere tid. Jeg skal lige have åben her, for jeg skal også have luften ud her. Yes. Og jeg vil se videre med det her. Nu skal jeg også på toilettet, yes. Tak for at se med. Jeg kan have en god aften og fortsat god uge. Yes, godt.